Mit underemne, det er tro og gerninger, som er underemne nummer 1. Min problemformulering, det er, den står her, og det er, hvad var den primære forskel mellem kirken og Luthers tro? Den måde, jeg har valgt at sætte den op på, det er at skrive overskriften her. Så har jeg valgt at sætte min problemformulering, og så mit underspørgsmål. Så har jeg valgt at sætte en indledning her. Og så er jeg begyndt at svare på min underspørgsmål. Og så har jeg valgt at sætte underspørgsmålet fast, og så skrive en tekst nedenunder, som er besvarelsen på mit underspørgsmål. Og den har jeg her. Jeg har 4 underspørgsmål i alt. Og så til sidst har jeg så min konklusion, hvor jeg har startet med at skrive heroppe min problemformulering igen. Og det har jeg valgt at skrive kursiv, så man ser, at det er noget andet tekst end resten. Jeg svarer primært på min problemformulering i de 3 første sætninger, men går mere i dybden i det sidste stykke. Så ja, min problemformulering var igen, hvad er den primære forskel mellem kirken og Luthers tro? Det jeg sådan primært har svaret, det er, at Luther han gjorde meget for, at kirken ikke havde alt magten, og for at kirken ikke bestemte det hele og sådan noget, fordi præsterne udnyttede meget den magt, de havde, at de kunne tjene penge for at sige til folk, at de kunne komme i himlen, hvis de betalte penge til kirken. Hvor at Luther mere mente, at det var, eller Luther var uenig med det, han mente nemlig, at man bare skulle tro på det, og tro på Gud, og tro på ting, og gøre gode ting for at kunne komme i himlen, og dermed ikke i skærsilden. Han troede stadig på, at der var en himmel og en skærsild, men ikke, at man skulle betale penge til kirken. Så at det var mere befolkningen selv, der kunne vælge, om de ville betale penge, eller om de ikke ville. Fordi de ville komme i himlen, sådan, uanset hvad, hvis man bare troede på det.